Hvis du forestiller dig et snippeklædt bjerg, og dine tanker er som glidende kalke ned ad bjerget. Det ofte, du har denne samme tanke, fører dette spor ned ad bjerget og laver dybere spor i sneen. Jo ofte, du har denne tanke, jo dybere bliver sporet. Næste gang du oplever de samme tanker, er det næsten umuligt for denne kælk ikke at glide ned i de samme spor i sneen. De gode nyheder er, at du kan skabe nye spor i sneen, og endda ret let. Det der skal til er ny sne. Frisk puder bliver til nye tanker. Nye positive, reflekterende tanker. Oh,